Det er nu, vi skal lære noget om, om hovedstødet. Sådan helt ned i detaljen. Hvad er det, vi gør? Fra mesteren selv. Er du klar på at lære os lidt? Selvfølgelig. Prøv at give mig bolden. Når det er sådan, man har et indlæg, ja, eller et frispark mod mål eller andet, og du skal prøve at se, om du kan hætte den ind på det, så der er rigtig mange ting i spil, synes jeg. Der er modstanderen, du skal tage højde for, og hvordan du rammer bolden, for den går mod mål, og hvor hårdt du skal hætte til den, og så videre. Så jeg synes, der er rigtig mange ting i det. Hvis bolden kommer hen imod en, så er det vigtigt, at du holder modstanderen til side. Det gør mig. Det godt. Så holder du modstanderen væk. Ja. Og hvis bolden så kommer, jamen, så er det så vigtigt, hvis jeg skal have fart på, at jeg har noget spænding i kroppen, i overkroppen, så jeg kan få fart på, og sådan kan komme ind i mål selvfølgelig. Så skal du helst ikke ramme målmanden. Så er det sådan, du får fart på, det er ved at bruge overkroppen? Ja, det synes jeg. Og nogle gange giver det lidt sig selv, hvis bolden kommer et hårdt indlæg, at du egentlig bare skal finde retningen. Ja. Og retningen, den finder du altså ved at ramme det helt rigtige sted på hovedet. Så det er også timing. Men timing, det er også noget, vi har snakket meget om tidligere, som jo er sådan en lidt svært ting at forstå. Men er der noget, man kan gøre, altså en tommelfingerregel for, hvordan man får bedre timing end for eksempel sin modstander? Jo tidligere du kan hoppe, jo bedre er det. Okay, men vi har også snakket lidt om det her med at ramme den rigtigt. Hvor du sagde til mig, det gør ikke ondt jo, hvis du bare rammer den rigtigt. Så kan du lige prøve at pege på dit eget hoved. Hvor rammer man den? Jamen jeg helst, altså hvis det kommer præcision, så er det jo gerne på panden. Ja. Og på siden også, hvis man snitter den videre. Du skal ikke være bange for at tage fat. Jeg har muskler nok. Ja, det er godt. Men så sørger jeg for, at jeg holder modstanderen væk. Ja. Gerne med den, og så får fart på. Ja, ja. Må jeg ikke lige prøve det her? Det må du gerne. Vi ser lige, der er en målmand her. Han står her. Det er Radetski. Og det er Pelé, der står indlægget. Er du klar? Ja. Nej, nu skal jeg tage ham der. Ja, sådan. Det er da flot, det der. Ja. Sådan. Prøv at kaste den højt op. Ej! Hvordan træner man teknik med hovedet? Den måde, jeg har fået min teknik, det er, når jeg har stået derhjemme og øvet hjemme i baghaven, og så har jeg stået med en bold og hættet, så har jeg taget 100 eller 200 på hovedet. Og så lærer man lidt, får man lidt teknik på den måde, og finder ud af, hvilken vej bolden skal komme for, at du kan få så mange. Men så 100 med hovedet? Ja, det kan jeg sagtens. Kan du forklare imens, hvordan du... Ja, så skal jeg jo sørge for, at bolden ikke ryger ned, ja, og når den er ved at ryge ned for mig, så skal jeg have hovedet ind under, så den kommer lige op. Ja. Så du har simpelthen stået sådan der, for eksempel, og så kommer jeg lige ud. Så du har stået sådan her hjemme i baghaven og øvet? Ja, det har jeg. Og så har jeg fået ondt i hovedet nogle gange, når jeg har gjort det nok. Ja. Og så jeg synes også selv, jeg har fået meget ud af det. Men vi har lært lidt om hovedstød i dag. Ja. Hvad har vi lært? Man skal spænde kroppen som en flitsbue, når man vil hætte. Man skal springe før sin modstander, ja, så man når det højeste punkt. Man skal bruge armene til at svinge sig opad, når man hætter. Og så skal man ramme bolden med panden. Og ikke med toppen af hovedet. Så kan det godt gå ondt. Ja. Så kan det ondt, ja. Så gælder det jo bare om at øve sig. Det gælder jo om at øve sig hjemme i baghaven og til træning osv., så du lærer at bruge med timing og teknikken i hovedet.